Velkommen til den første forfattersalon af 3, som ligger hver søndag i dag og næste søndag igen, som jeg har arrangeret i samarbejde med Gyldendal. Tanken er, at Gyldendal har udvalgt 2 af deres, i det hele taget 6, men den her gang 2 af deres bedste forfattere, og jeg skal så prøve at se, om jeg kan spejle Dy og Jørgens forfatterskaber i hinanden. Og så vil jeg faktisk også gerne tale med Dy og Jørgen om nogle aktuelle emner, efter vi har talt om deres forfatterskab. Og tanken er med de her salonger, at det skal være sådan, så man kan blande sig, og man kan komme med kommentarer, hvis man er meget uenig i det, der bliver sagt, eller stille spørgsmål undervejs. Man skal ikke føle, at det er sådan et ophøjet arrangement, hvor man ikke skal sige noget. Jeg vil meget gerne have debat. Så hvis nu jeg eller Jørgen eller Dy kommer med en provokerende udtalelse, så må I endelig råbe op. Men i hvert fald velkommen til Dy og Jørgen. Tak. Dy, du er født i 1980 i Buresø, og du er uddannet fra Forfatterskolen i 2004 og debuterede med en digtsamling Buresø-fortællinger i 2005. Ja. Og på en eller anden måde er du så modsætningen til Jørgen, som er født, ja, eller ikke, det vil vi jo finde ud af, som er født i 37 i Aarhus. Du debuterede også med en digtsamling Gult Lys i 62. Og så er det jo så gået derudad siden med blandt andet sportsdigte, og så Det Uperfekte Menneske, som er en selvbiografi, som i virkeligheden er i 3 bind. 4 bind. 4 bind. Ja. Hvor der er kommet en director's cut her i 2016. Ja. Med en ekstra krølle på alen, eller? Ja, det er der. Ja. Det er det 4. bind, det er blandet ind i det. Det er det, der hedder Mine Helte. Ja. Det regner jeg også selv for et af bindene, ikke? Og det er sådan med i den der opsamling. Okay. Den samlede udgave. Okay. Det ser flot ud, ikke? Det ser flot ud. Stor. Ja, det vokser i den. Til sidst bliver det bare dit forfatterskab bliver en stor bog. Ja, det må man ikke håbe. Så er det jo ikke til at håndtere. Hvad? Så er det jo ikke til at håndtere. Nej, så skal der arbejdes med det. Da jeg skulle tale med jer 2, så havde jeg tænkt lidt over, hvad der kunne være fællesnævneren i jeres forfatterskaber. Du har jo skrevet Gudfar, som handler om både om biker og om sportsstjerner og om autonomer. Og senest er du kommet med Michael i 2014, som tager udgangspunkt i Afghanistan i en soldat, der hedder Michael, og en journalist, der tager det til. Og Jørgen, der kender vi jo også især for din fascination af cykelsport. Så derfor så sad jeg og tænkte lidt over, hvad I kunne have til fælles, og nåede frem til, at I er måske begge 2 fascineret af maskuline fællesskaber. Er det... Ja, jeg er ikke sikker på, at Jørgen er enig med mig, men er der noget om det i dit forfatterskab? Jamen, det var sjovt, fordi da jeg læste din henvendelse, eller din mail, og du skrev, at du gerne ville tale om det her med maskuline fællesskaber, så var min første tanke, var, at Jørgen er det optaget af kvinden. Og så tænkte jeg sådan, men jeg kan godt se, hvordan, altså sådan, at man måske kunne læse nogle af mine bøger ud fra den betragtning. Eller sådan, men så kom jeg til at tænke over, at der jo også er mange ting, altså måske i dit forfatterskab, Jørgen, som også er optaget af det her med at være en mand i forhold til en kvinde. Ja. Og der tænkte jeg måske, at det måske der, at vores fællesnævne også ligger, det der med, at jeg måske som kvinde er optaget af manden, og du som mand er optaget måske også af kvinden, med de 2 køn i forhold til hinanden. Altså måske mere den der sammenspilling mellem manden og kvinden, som vi begge 2 kredser om. Mm. Men så er det jo også altså, vores begge 2's fascination for cykelsport. Og, ja, det er sjovt, vi kan mødes der, ikke? Ja, og jeg tænker også, at i forhold til den måde, som vi arbejder på, altså med teksterne, så tænker jeg også, at der muligvis er et fællesskab der. Mm. Jeg kan i hvert fald huske, at da jeg var helt ung forfatter, i starten af 20'erne, da jeg udgav Buresø-fortællinger, så kan jeg huske, at jeg læste et citat, som du havde sagt, udtalt til en, hvor du sagde, at nysgerrighed var din motor.
Det står jeg ved i dag. Ja, og det tænkte jeg faktisk også dengang, jeg tænkte, gud, det er lige præcis det. Altså det var slet ikke sådan gammel nok til at kunne formulere for mig selv på det tidspunkt. Men det var virkelig, altså det er det også for mig, eller sådan, det har det også været, at nysgerrighed er det, der driver os begge to. Ja, det er det. Til at skrive de her forskellige værker. Nysgerrigheden er motoren i det hele, synes jeg. Det er den, der hele tiden vækker til nye indsigter og nye udforskning. Ja. Altså jeg betragter det her forfatter som en stadig udforskning af, hvad skal man sige, af de omgivelser, man lever i, af det liv, man lever, og de ting, man har oplevet før, udforske det, fortælle det, og mest fortælle det for os selv at forstå det. Mm. Det er det, der i nysgerrigheden ligger, at det er fortællinger, der først og fremmest er til oplysning for sig selv, for en selv. Det synes jeg er meget vigtigt. Mm. Er du enig i det, Dy? Er det også din tilgang, at det er for egentlig at... Altså man kan sige, at udgangspunktet er vel altid, at forfatteren bliver nødt til at interessere sig for stoffet, ikke? Så på den måde, så bliver det vel også sådan en egen interesse, man tager udgangspunkt i. Man kan jo ikke rigtig skrive noget, som nogle andre interesserer sig for. Mm. Eller sådan på den måde. Altså hvis man ikke selv som forfatter har en aktie i det, eller sætter et eller andet på spil for sig selv, så tror jeg ikke, man kan skrive en bog, og man bliver nødt til sådan ligesom selv at være interesseret i det, og nysgerrig på det, ikke? Altså nysgerrig på et emne. Mm. Men jeg tænker også, at der i forhold til vores begges arbejdsmetode også ligger sådan en eller anden, sådan lidt, måske ikke naiv, jeg ved ikke om naiv er det rigtige ord til at bruge, men sådan en tilgang til det, hvor man godt kan finde på at tage et eller andet sted hen, og ikke have nogen plan med det, men bare ligesom er nysgerrig på at se, hvad er det her for noget. Ja, det kan jeg jo skide godt lide. Jeg kan godt lide det tilfældige. Jeg kan godt lide at vælge et sted at tage hen. Altså jeg er evigt nysgerrig. Jeg har hele mit liv rejst meget og søgt steder, søgt andre kulturer også. Det er jo meget vigtigt i dag, hvor det med andre kulturer, det er sådan noget, der man er nervøs for. Men det er jo vigtigt at opsøge tingene og skrive om dem og prøve at forstå dem. Og lade sig drive af sin egen nysgerrighed. Det synes jeg er meget vigtigt. Det er meget vigtigt også at give det videre som handletråd for ens børn for eksempel. Og der er jeg glad for, at mine børn, de er alle sammen den samme nysgerrighed og rejser gerne og opsøger gerne ukendte steder. Og det kan jeg godt lide. Det er meget vigtigt. For eksempel i Haiti, hvor du selv har været. Altså der må man jo også ned i dybet, man må også ned omkring voodooen og sådan nogle ting, som er uhyggelige og mærkelige, men meget interessante. Det må man ned i. Man må ned i det for at forstå, hvorfor man selv lever i virkeligheden. Så enkelt er det. Det er ikke sådan noget, man gør for, jeg vil sige, det kan godt gøre det for sjov, i hvert fald kan man godt skrive det, så det er sjovt. Det kan man jo godt. Det afgør omstændigheder, det er jo ikke noget, man altid selv bestemmer om. Det løber i en retning, hvor det egentlig er morsomt. Men det gør det jo samtidig. Men det gør man jo så af instinkt, så føler man sig drevet til at skrive på den og den måde, når man fortæller om de ting, man oplever. Det gør det. Jo. Men det vil sige, at når du skriver, er det så helt instinktivt og ustyret? Ja, altså, det kan jeg stort set godt sige, at det er det. Det vil sige, at jeg er meget tit. Altså, jeg siger som regel, når jeg bliver spurgt, hvordan skriver du egentlig? Jeg starter øverst og venstre hjørne og ser, hvad der sker. Så kan det har jeg hørt før, så lidt kan det jo ikke være. Eller sådan. Nej, men det er i princippet sådan. Ja. Altså, for et nyligt eksempel kan jeg fortælle dig. Det er, at jeg i marts måned i år havde en måneds ophold på det danske akademi i Rom. Og det var meningen, jeg tænkte, nu skriver jeg en digtsamling. Og man skal jo også motivere, at man er i Rom. Altså jeg tænkte, jeg går rundt og ser på Rom, og så skriver jeg en digtsamling, som sikkert bliver influeret af det, jeg ser og oplever. Det lyder helt rigtigt. Jeg synes ikke, det lyder rigtigt. Men sådan blev det ikke. Så fik du for meget... Nej, fordi jeg blev skide sur meget hurtigt i løbet af et par dage, var jeg sur over, at Rom vejede så tungt ind over mig. Altså alle de tilbud om at se Rom og se det gamle Rom. Jeg gad ikke. Jeg ville hellere sidde på mit værelse på det danske akademi og prøve at skrive noget. Og jeg vidste ikke, hvad jeg ville skrive. Nej, så det var faktisk forstyrrende at være Rom? Meget forstyrrende, synes jeg. Ja, det synes jeg. Og så skrev jeg prosa i stedet for. Og det var en meget desperat prosa, som handlede om, at jeg faktisk ikke havde noget bestemt mål med den. Men jeg var så rasende, at jeg skrev nogle vilde billeder af noget, der foregik i mit eget hovedvæsen. Men også ting, jeg så, og som jeg synes var forstyrrende og dumme og irriterende. Jeg skrev det hele,
Og jeg skrev sådan noget, der ligner begyndelsen til en roman. Og det kom helt bag på mig. Så det er som svar på dit spørgsmål om jeg samtidig ikke ved, hvad jeg går i gang med. Og det her, det er en bekræftelse af det. Jeg vidste ikke, hvad jeg gik i gang med. Jeg anede ikke, at jeg skulle i den retning. Det anede jeg ikke, før det var der. Og jeg har ikke skrevet det færdigt, fordi opholdet var en måned, og jeg havde måske skrevet, jeg skal måle det ud umiddelbart, så tænkte jeg, at det er starten på en roman, men siden har jeg jo ikke fået tid til at skrive noget som helst. Så jeg tager det med til at have til det projekt og prøver at skrive det færdigt. Men det er jo et meget spændende projekt. Jeg har aldrig skrevet noget lignende end det. Altså skrive på ren raseri? På ren raseri. Jeg har på fornemmelsen, at du er meget systematisk, når du går i gang med at skrive en bog. Nej, det er helt forkert. Er det ligesom med Jørgen, at det er... Ja, det er faktisk ligesom med Jørgen. Også det der med, jeg plejer også at sige det der med, at jeg starter op i øverste venstre hjørne. Jeg har faktisk ikke hørt nogen andre forfattere sige det før. Jeg har altid sagt det. Nå, så vi to siger det. Ja. Men altså, det er faktisk også den måde, som jeg går til det på. Eller jeg kan sådan... Apropos det der med sådan at tage steder hen. Hvis jeg for eksempel skal forklare, hvordan jeg skrev min seneste roman, Michael, som handler om krigen i Afghanistan, og som du sagde, om en soldat, Michael, som er i krigen i Afghanistan, så var der sådan et år, før jeg begyndte at skrive romanen, hvor jeg hele tiden endte steder, hvor der havde været en krig. Jeg var for eksempel i Sarajevo, hvor Balkankrigen jo havde været 20 år tidligere. Og på en eller anden måde, så endte jeg hele tiden steder, hvor der havde været krige, eller jeg endte hele tiden sammen med nogle soldater. Så på den måde kan jeg sådan ligesom se, at de bøger, jeg begyndte at læse, handlede alle sammen om krig, Intet nyt for Vestfronten og i Stålstormen og Ernst Jünger og sådan. Og på den måde, så pludselig går det op for mig. Jeg har også nogle gamle notesbøger, som jeg arbejder med sådan en meget gammeldags måde. Jeg går altid rundt med sådan nogle gamle notesbøger, hvor jeg skriver notater i eller sådan. Og så på et tidspunkt gik det op for mig, at alt det, som jeg ligesom så efter at beskæftige mig med, det handlede faktisk om krig. Men det tager noget tid, før jeg selv ligesom forstår, gud, det er der, jeg er på vej hen, eller sådan. Okay, så det er ikke en bevidst beslutning? Nej, det er ikke en bevidst beslutning. Nej, det er ikke en bevidst. Det er ikke sådan noget, hvor jeg sidder ned søndag eftermiddag og tænker, min næste bog, Krigen i Afghanistan. Altså sådan er det aldrig. Det er mere sådan noget med, at jeg hele tiden opdager, at jeg pludselig er nogle steder, der handler om krig. Og så kan jeg på et eller andet tidspunkt, går det op for mig, og så kan jeg måske mere målrettet gå i gang. For eksempel tog jeg sådan en aktiv beslutning om, at i forhold til min seneste bog, så ville jeg selv tage til Afghanistan og følge de danske soldaters arbejde dernede. Og det er jo ikke sådan noget, man gør sådan, uden at tænke sig om. Eller sådan. Det var jo sådan en meget aktiv beslutning. Men, der er også noget risiko for noget, ikke? Jo, men på den måde så er det jo sådan lidt det samme, altså som Jørgen, det der med sådan, at bevæge sig ud på det ukendte, og så pludselig samler trådene sig, synes jeg, om noget. Og når jeg så går i gang med at skrive romanen, så starter jeg også ud fra mine notater sådan oppe i venstre hjørne, og så skriver jeg det ud af. Men når man skriver en roman, så kommer der et tidspunkt, hvor man måske har skrevet, eller jeg måske har skrevet 40-50 sider, hvor man skal begynde sådan at vælge, ikke? For man kan jo ikke bare blive ved med at skrive i blinde. Nej. Altså så begynder man sådan at se, at teksten også, det er jo det, der er så fantastisk ved at skrive, det er jo, at teksten får også sit eget liv. Ja. Altså teksten får jo også, den kommer også til at give noget tilbage til forfatteren, der gør, at man pludselig kan vælge en retning. Den skaber ligesom sådan sin egen karakter og skaber også måske selv en handling på en eller anden måde. Altså så man på en eller anden måde nogle gange har en følelse af, at jeg sådan, at teksten ligesom går igennem mig, og jeg sådan set er den, der skriver den, eller sådan, ikke? Men at, bare et medium. Ja, et slags medium for teksten, eller sådan, at den også på et tidspunkt finder sit eget liv og får sin egen stemme. Og der kan man sådan se romanen. Så det er jo ikke sådan, at jeg ikke ved, at nu er jeg i gang med at skrive en roman om krig, eller sådan. Det er jo ikke sådan, at jeg sådan sidder og tænker, nu skriver jeg om Tivoli, eller sådan noget, og det foregår i Afghanistan. Altså, det er jo ikke sådan på den måde, jeg kan ikke styre det. Nej, altså det er jo ikke på den måde ud af mine hænder, eller sådan, men mere det der med sådan at finde hen til, hvad det skal være. Det lyder jo som åndemaleri, men det er nøjagtigt, som jeg har det også. At det er teksten, der viser til hvordan det skal udvikle sig. Altså, jeg har ikke nogen plan i hovedet. Nej. Det har jeg aldrig. Heller ikke, når jeg skriver digte, heller ikke, når jeg skriver erindringer. Og jeg skriver dem i tilfældig rækkefølge. Det er ikke noget med en kronologi, at det starter over det og det, og så slutter det. Nej, det synes jeg er en død kedelig måde. Ja. Jeg gider heller ikke læse bøger, der er skrevet på den måde, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Så derfor læser jeg meget mere journalistik, end jeg læser romaner i virkeligheden. Jeg kan bedst lide ting, der er skilt fra hinanden, som er uafhængige og spredte. Altså, og det kan jeg decidere også, når jeg skriver. Så når jeg skriver de der erindringer, som nu er kommet i 4 bind, så starter jeg med at beslutte mig for, at der er mere der i det stof. At der er et bind mere, der er flere historier, der vil skrives. For eksempel jordskælvet kommer ikke på et inviteret tidspunkt, om man så må sige. Det kommer på
særdeles uinviteret tidspunkt. Det presser sig på, fordi sidst har jeg så mange traumer der, forbundet med jordskælvet, at det må ud. Jeg følte et behov for at skrive nøjagtigt, hvad jeg oplevede der. Så det gav en særlig kronologi for lige præcis det kapitel. Det blev meget fyldigt, og det handlede om ting, som jeg prøvede at genkalde mig præcist. Og så bliver præcisionen det afgørende kriterium for, hvordan det er. Altså, det skal med alt sammen. Jeg vender samtidig tilbage, altså, det mangler den der. Det er sekund for sekund næsten, ikke? Og det lyder kedeligt, men det er det altså ikke. Det bliver som om, at det bliver sproget, oplevelsen bliver farvet af nødvendigheden af det. Og det er det, der gør det interessant og levende, hvis jeg skal våge den påstand. Ja. Det er det. Det kan være, Jørgen, du skal læse op nu fra din store kæmpe bog. Ja. En af dine seneste udgivelser hedder Mine Helte. Ja, jeg tager den frem, fordi det er lettere for mig at finde den i den. Jeg ledte efter den, det er jo Warhol. Og det er jo dine helte, som du beskriver, nogle gange langt og nogle gange kort. For det meste mænd, der er også nogle kvinder med. Ja. Men det er for det meste mænd. Ja, det vil jeg lige hævde over for dig, der kom med det der oplæg med, at vi har det her mandedyrkelse fælles. Vi har også skrevet om nogle kvinder. Ja. Nu har jeg bare lige fastholdt. Nu læser du om en mand. Ja, nu læser om en mand, som jeg stadigvæk godt synes, man kan kalde mand, nemlig Andy Warhol. Selvom det måske kan diskuteres. Ja, han er lige på grænsen i landet. Ja, det var det. Ja. Men skal jeg gøre det? Ja, det synes jeg. Og så læser jeg, så længe jeg ikke selv keder mig for meget, ikke? Jo. Nej, jeg synes godt, du skal læse. Han stod som centrum i en gruppe. Han sagde ikke ret meget, og han talte med lav stemme. Dem, der stod omkring ham, kiggede på ham og lyttede. Det var som en klassisk scene af en vismand med disciple. Det var et stort rum med højt til loftet, masser af lys for ateliervinduer. Det var et sted, som blev meget berømt, nemlig The Factory på Union Square i New York. Det var Andy Warhols atelier. Han var i gang med et større billede, der lå på gulvet, nærmest et tapet, nemlig det med køerne og græsset, sådan som jeg husker det. Han var ved at forklare noget, og måske tilrettelægge arbejdet. Det var 1982. Vi var kommet ind. Det var Ole John og mig, som var sikre på os selv. Vi ville bare have Warhol med i vores film 66 scener fra Amerika. Vi var sikre på, at vi kunne forklare ham, hvorfor han absolut måtte være med i den film. Men hvordan taler man til Andy Warhol? Han så meget sky ud. Han var ikke umiddelbart inviterende eller venlig. Han var der bare. Men det var jo også den figur, man kendte. Men når vi nu var fremme kommet ind, så følte han måske, at han hellere måtte høre, hvad vi ville. Derfor gik det hele udmærket. Vi fortalte ham, at vi var ved at lave en film om Amerika, og havde en idé om til en scene med ham som den kunstner, vi beundrede. Scenen var indlysende enkel. Han skulle spise en hamburger. Og når han var færdig med det, skulle han sige, at han, Andy Warhol, havde spist en hamburger. Det var et uhyre enkelt setup. Vi forklarede ham filmens stil, fremvisning af personer, objekter og steder. Det var den fortællemaskine, vi gerne ville have ham med i. En hamburger er jo en uramerikansk ting, og Warhol var tingenes beskriver. Vortids Marcel Duchamp. Et billede, som bevæger sig inden for en snæver ramme, uden at kameraet bevæger sig. En mand, der udfører en handling. Vi fortalte og forklarede. Han sagde ikke så meget. Han havde forstået det lige med det samme. Og hans svar var, ja, det ville han godt. Hvornår og hvor? Han skulle komme hen til vores ven, modefotografen Torben Gunnarssons studie i 14th Street. Der ville vi være klar til at filme ham om et par dage. Vi gik glade derfra. Union Square ligger midt i Chelsea og er fyldt med caféer og restauranter. Der var et populært blomstermarked, man kan også købe udmærket brød. Og går man hen over pladsen og ud på den anden side, kommer man til en stor biograf og til boghandlen The Strand. Nogle dage senere var vi klar til at modtage Andy Warhol oppe i Torkens studie. Han kom på det aftalte tidspunkt, ledsaget af en bodyguard. Jeg viste ham de 3 indpakkede burgers, som vi lige havde hentet. Han kunne vælge mellem dem.
Der var en Burger King, og så 2 i neutral pakning. Jeg havde tænkt, at han nok ikke ville være med til at lave en reklame for en populær vare. Men han sagde brat, hvor er McDonald's? Som om det var en herre, der skulle have været til stede. Han kunne bare ikke tro, at vi ikke havde taget sådan en op. Vi kunne ikke tro, at han var interesseret i at sætte sit ansigt og sit navn på en populær burger, som skulle i en film. Det forekommer så umuligt. Men det var lige præcis sådan, han agerede. Han forklarede ikke, hvorfor han gerne ville have haft en Mac. Vi havde allerede helt vendet os til, at han ikke gav sig af med at forklare. Og det kunne jeg enormt godt lide. For det er jo essensen af hans æstetiske holdning. Ingen forklaring, ingen politik, heller ingen small talk. Jeg sagde nej, den har vi ikke købt. Men jeg sætter da min assistent ned lige nu, for der er en McDonald's på hvert hjørne, så det tager kun et par minutter. Jeg sagde nej, gør ikke det. Det er lige meget. Vi tager bare Burger King, den er også flot. Ja, det var selvfølgelig sådan, han tænkte. Jeg kunne spare på mig selv, for ikke at have vidst det. Jeg, som mener, at jeg var Warhol-kender. Anyway, vi gik i gang. Der var et bord og en stol. Warhol sad ved bordet. På bordet var Burger King pakken. Warhol havde en blå habit på med hvid skjorte og et smalt rødt slips. Det var lige præcis, som det skulle være. Han pakkede pakken op, tog burgeren ud, kiggede på den og gik i gang med at spise den. Han kiggede på den og spiste videre. Ikke glupsk, ganske forsigtigt. Hans blik flakkede ud til siderne. Han spiste, men egentlig langsomt. Jeg så hans tynde, lange hals og tænkte, det er frygteligt. Han er under tortur. Han er et offer. Han er en helgen. Han er en Jesus. Det er et martyrium. Han spiser og kan næsten ikke holde ud. Og så mangler der jo et par vigtige ting. Der mangler noget at drikke. Hvorfor tænkte vi ikke på det, Ole John og jeg? Han skulle da have haft en vand eller noget andet. Måske ikke en Coca-Cola, det ville have været for tykt amerikansk. Der går en hårfin grænse. Jeg tænkte, det er direkte ondt, men ikke bevidst, at jeg har glemt, at han skal drikke. For at få det til at glide nemmere ned. Jeg lagde meget mærke til hans slanke hals og det arbejde, der foregik for at få burgeren ned gennem svælget. Det var en grusom handling. Jeg hadede mig selv for den fejl. En menneskerettighedsforbrydelse. Morgen kunne have afbrudt og forlangt vand, men det gjorde han ikke. Naturligvis gjorde han ikke det. Hans kunstneriske etik bød ham at gøre det her færdigt. Han ville aldrig kunne bryde ud af en handling, som han startede. Så ville den ikke komme på plads som en ægte, helt støbt happening. Jeg tænkte altså, det burde jeg have tænkt. Jeg kender bedre end nogen de spilleregler, der gælder. Derimod er Andy Warhol en mand, jeg ikke kender personligt, men som er højt oppe i mit heltehierarki. Jeg burde ikke have overset menneskelige behov, bare fordi det er en kunstnerisk handling. Men alle de overvejelser og selvbebrejdelser kommer for sent. Toget er kørt. Der er ikke noget at gøre. Kan ikke gå tilbage og starte fra scratch. Selve tidens udstrækning er sandheden. Sådan skal det være. Det ved Warhol. Han ville aldrig kunne finde på at afbryde og sige, det må vi have forfra. Nej, og atter nej. Så begynder ting at ske inden for den her meget hårde ramme. Nu giver den afkast. Han kigger på burgeren. Han er transparent. Man kan se, hvad han tænker. Han tænker, den må jeg forkorte. Jeg kan ikke spise den færdig. Jeg må gøre mit bedste for at nå en rimelig afslutning. Jeg er sikker på, at han tænker sådan. Og sådan er det, at han vælger en måde at forkorte burgeren på. En innovativ måde, synes jeg. Det er et dramatisk punkt i fortællingen. Han kigger på burgeren og lukker den op. Han tager overbollen af, lægger den væk og folder underbollen om det, der er tilbage af kødet. Genialt, tænker jeg. Det har jeg tænkt mange gange, når jeg ser filmen igen. Han går i gang med spisningen igen, og lidt efter ville han slutte, uden at have spist den forkortede burger op. Den var stor, den bid. Jeg har jo set, at manden er meget spinkel, og hans svælg kan ikke overkomme hvad som helst. Han har kæmpet, meget tappert må jeg sige, og han disponerer afslutningen præcist. Det er langt fra slut med, at han holder op med at spise. Nu skal resten af burgeren ned i posen. Den skal forsvinde.
Han får lige tørret sin mund med en almindelig papirserviet, der hører til pakken, putter også den brugte serviet ned af posen, lukker den sammen eller krøller den sammen. Lyden er meget markant. Det er en koncert af John Cage, tænker jeg. Alle lyde i denne simple opstilling er vigtige. Det er ren Cage, smukt organiseret støj. Så slutter denne tingenes ballet på bordet med, at Warhol tager pose papir og skårer det ud til den ene side af bordet. Han har lavet en slags spontan skulptur af tingene, uden at tænke på skulptur. Det er bare mig, der går amok. Jeg synes, Burger King-posen er særlig smuk. Det havde jeg ikke tænkt på før. Men det er også fordi, den ikke skal være noget. Den er ikke tænkt som et værk. Den er det bare. Jeg er vild med det. Så sidder Warhol ikke så langt igen. Går det? Ja. Så sidder Warhol og holder sine hænder foran sig, og han siger ikke noget. Det var jo her, han skulle have lukket scenen med ordene My name is Andy Warhol. I've just eaten a hamburger in New York City. Men det gør han ikke. Hans øjne kigger til den ene side, så til den anden side, som om de ikke kan bestemme sig. Det er som om man venter på noget. Det går der lang tid med. Det er et meget smukt og meget mærkeligt billede. Andy Warhol med hænderne foran sig. Hvordan kan den scene slutte? Sekunderne tikker, og der sker ikke noget. Men da vi når 45 sekunder, kan vi se, at han gør sig klar til at tale. Og så åbner han munden og siger, My name is Andy Warhol. I've just eaten a hamburger. Vi var lykkelige. Scenen var blevet lavet i et take, som den skulle. En enkelt scene med en hel serie af minimalistisk, dramatiske detaljer. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvorfor han tøvede så længe med at sige den linje, som jeg havde givet ham. Jamen, jeg ventede på et cue. Det kom ikke. Og så blev det klart, at jeg selv måtte vælge øjeblikket. Den filmscene havde alt, hvad jeg drømmer om. Suspense, uventede små handlinger, skønhed, lidelse, det uventede, lys, som kommer ind, en aktør, som mestrer en umulig situation, en fotograf, som hader det hele, men ikke afbryder. Jeg er stolt over den scene. Kan I forstå det? Jeg har ikke talt med Warhol efter den dag. Sådan er det med ham. Ingen small talk. Ingen unødvendige høflighedsfraser. Bare tak og farvel. Jeg har sendt filmen til The Factory. Jeg har ikke hørt noget tilbage. Nu er Andy Warhol død. Nu er der mytologien tilbage. Den vil vi absolut dvæle i. Og det, du så ikke skriver det er jo, at hamburgerfilmen blev meget berømt. Ikke? Den er vanvittigt berømt. Ja. Den er jo vist over hele verden. Ja. Og den er købt af flere museer som permanent del. Også Warhol-museet i Pittsburgh, de har købt retten til at have den hele tiden, som hans kunstværker. Ja. Det er jo meget smigrende for mig. Jeg er meget tilfreds med det. Ja. Men der er noget, der løber igennem teksten, som jeg også tænkte, da jeg læste den, er, at det er lige før, at du læser så meget ind i alt det, han gør. Ja. At det er lige før, man bliver i tvivl om det næsten er, at du lidt latterliggør din egen opfattelse af ham. Måske. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Synes du det? Ja, det ved jeg ikke, men det der, at du synes, at han laver musik, fordi han knitrer posen sammen. Jamen, jeg ved det godt. Jamen, jeg kan godt se, at det er helt vildt. Men det nyder jeg faktisk, at det kan dække så meget til. Jeg synes jo, det er en vidunderlig handling, når den kan fremprovokere så mange fantasier omkring den. For det er jo mere, end der er, næsten. Men alligevel synes jeg ikke, det er mere, end der er. Jeg synes, det er det, jeg oplever, når jeg ser den scene igen og igen. Det er dybt tilfredsstillende for mig. Og du ved, den bliver ved med at blive lavet, den scene af andre filmstuderende rundt omkring i verden. Og så kommer de med alle mulige mærkelige variationer af det gør de. Men havde det været lige så godt med en anden Andy Warhol? Eller? Fordi altså hele mytologien om ham gør det til noget fantastisk. Ja, det gør det. Ja. Det er fordi, jeg beundrer Andy Warhol. Han er en af mine absolutte helte. Derfor er han også med i den bog, der hedder Mine Helte. Ja. Altså han er en vigtig inspiration for min generation af kunstnere og forfattere. Altså han er en vigtig følgesvend, en vigtig... og uden at jeg har kun mødt ham den ene gang, og jeg har ikke opsøgt ham bagefter. Det er ikke sådan, at nu kender jeg ham, så må jeg hellere ringe. Nej, sådan gør man ikke. Nu er han jo også død, men altså... Så bliver det sværere. Men han har betydet meget, og det hører selvfølgelig med i det, fordi jeg kan godt sige dig, at den film, den hedder 66 scener fra Amerika.
Og alle de andre scener, de er meget kortere. Ja. Altså, det giver sig selv. Men Warhol-scenen skulle jo have den tid, som det tager at spise en hamburger. Og når den ovenkøbet er en kæmpe aktør, som Andy Warhol, så der kan der ikke flires på. Nej. Men min fotograf, han kan ikke lide Andy Warhol for det første. Det er et dårligt udgangspunkt. For det andet, så må han ikke lide, at der skulle være nogle lange scener. Det er helt vildt. Så det er jo Dan Holmberg. Så det er en del af dramaet for mig. Ja. Du skrev før om det her med, når du erindrer, så er det meget vigtigt for dig at være præcis. Ja. Hvordan kan du huske så præcis? Jamen, det er jo en del af min bagage, om jeg så må sige. Altså, jeg kan huske præcist, og det tester jeg jo sig hele tiden, ikke? Fordi jeg er i en periode, hvor min korte hukommelse er meget ringe, den er meget skrøbelig, men min lange hukommelse fungerer fantastisk også. Og jeg kan stadigvæk grave ting op, som jeg ikke har fortalt før, fra min barndom og sådan noget. Og det giver mig jo altså mange kræfter og mange inspirationer, at jeg husker så godt. Og jeg prøver nemlig at godt vende tilbage til noget, jeg har beskrevet før, ved tanken om, at jeg kan huske nogle flere detaljer. Det lyder kedeligt, men det er det altså ikke, når man har den energi at finde det frem som guld, rent udsagt, ikke? Fra min barndom. Så jeg lavede en film om Aarhus, og der skrev jeg først hele min Aarhus-erindring ned, altså min barndomserindring ned på cykelbanen i Aarhus Cykelbane, som jeg kom på hver eneste uge, hvor min onkel var banechef. Det kan jeg jo huske fuldstændig. Jeg kan huske alle de sprintere fra den tid. Jeg kan ikke huske dem fra, der kører nu. Og de også forekommer mig ligegyldige i forhold til mytologien om de gamle sprinter. Jeg kan huske de mest vanskelige hollandske, tyske, russiske navne på alle sprinterne. Altså en snes ryttere, som fyldte cykelbaner i slutningen af 40'erne, begyndelsen af 50'erne. Dem kan jeg huske. Jeg kan huske nøjagtigt, hvordan de kørte. Nøjagtigt, hvad der var forskellen på dem. Det kan jeg huske fuldstændig. Det er klart, det er en gave at have sådan en hukommelse der. Altså når man skal skrive bagefter, ikke? Du nævnte før, at I har fascination med cykelsport til fælles. Ja. I romanen Gudfar, der dyrker du også beskrivelsen af de her sprinterstjerner. Og at du kan jo ikke søge tilbage i erindringen på samme måde som Jørgen. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det foregår så på Ordrupbanen, altså her uden for København, med de sprinter, der kører der. Men hvordan finder du så frem til, du har også en beskrivelse af en motorcykelklub. Ja. Hvordan finder du så frem til sådan en præcis beskrivelse, som det jo faktisk er? Jamen det gør jeg jo ved at rage rundt ud i verden på den der måde, som jeg snakkede om før, at det med motorcykelklubben, der boede jeg på et tidspunkt i New York i et lille års tid, og endte der på en eller anden måde med at skulle lave nogle reportager, altså noget journalistik om en kristen motorcykelklub, der havde udgivet deres egen bibel, der hed Hope for the Highway. Ja. Altså, det var bibelen, men sådan ligesom pakket ind i, hvordan kan man oversætte bibelen, så motorcykelmennesker synes, det lyder godt, ikke? Så det var sådan en masse mere kører, der var sådan en motorcykel ude på og sådan noget. Og så var jeg med dem på sådan et kristent bikertræf, de der motorcykelmennesker. Eller sådan, og der opsnappede jeg sådan virkelig meget af deres sådan tilgang og den form for fællesskab, det ligesom sådan havde der. Og så kom jeg tilbage, og så har jeg sådan en fjern onkel, hvis kone døde, så han gik i gang med at rydde op i en hel masse ting, og så tog jeg ud og besøgte ham. Og så havde han sådan en hel kasse fyldt med fotografier af hans liv. Jeg anede ikke, at han havde kørt på motorcykel, men af hans liv i 60'erne og i 70'erne, hvor han havde været med i sådan en bikerklub her i Danmark. På Amager? På Amager. Kom man ikke fra Amager? Nej, ude for Nordvest. Eller sådan, men klubben var på Nørrebro. Og de der gamle fotografier, altså fra 60'erne og 70'erne, de fascinerede mig sådan helt vildt. Og så fik jeg lov til at låne dem af ham, eller også få nogle af de der fotografier af ham. Og så stillede jeg faktisk dem op. Jeg hang dem faktisk sådan op i mit arbejdsværelse, som sådan en helt planche, de der fotografier. Så skrev jeg ligesom sådan ud for det. Og snakkede selvfølgelig også med ham om, hvordan det havde været at være en del af det her fællesskab, og hvad var det for en form for sammenhold, som de ligesom havde i sådan et biker-fællesskab. Som jo måske er lidt det samme, som man også har i et cykelfællesskab, eller sådan, ikke? Ja. Jeg tror, at fascinationen af det der med cykelsport, altså Jørgen er jo eksperten, de er jo bare sådan på sidelinjen. Ja, jeg har også skrevet om Tour de France, men slet ikke som du har, eller sådan. Men det tror jeg, fordi at cykelsporten sådan har alt, ikke? Altså det er det store drama.
Altså det er den der odyssé, altså som de der cykelrytter, ligesom især Tour de France, synes jeg, det er det, jeg mest vil med Tour de France. Ligesom. At det er ligesom, de drager ligesom ud på den der odyssé, det er sådan en ældgammel fortælling, synes jeg, der ligesom sådan udspiller sig for os alle sammen, ikke? Og hvordan kommer de så i mål i den anden ende, ikke? Ja, lige præcis. Og undervejs ved man, at de skal gå igennem alskens lidelser, eller sådan, det er sådan, for mig er det sådan det helt store episke drama. Ja, det er sådan en bibel, som ja. Ja. Med cykelsporten. Vil du ikke læse op fra din fra Gudfar, fra Spitfire-klubben? Du har valgt et stykke for mig. Nej, jeg valgte det selv. Jeg har valgt det selv, men du valgte, at det skulle være denne bog. Du valgte, at det skulle være denne bog. Jeg har skubbet lidt. Det var så godt. Jeg skal læse et stykke op fra den her bog, der kom i 2011. Den her roman, der hedder Gudfar, som handler om... den falder faktisk i 3 dele, der sådan. Og den første del, der møder man Uffe, som er romanens hovedperson. Og han er i 20'erne, og han er på motorcykeltræf med sin bikerklub Spitfire. Og Uffes far hedder Paul, og han er vokset alene op med Paul, fordi hans mor Tenna har forladt Uffe, da han var 3 måneder gammel. Og det siger jeg bare, fordi at i det lille kapitel, jeg vil læse op, der bliver både Paul og Tenna nævnt. Og så bliver der også nævnt nogle af de der... Pauli, det er for eksempel præsidenten i Spitfire. Og Allan, hvis han bliver nævnt, det kan jeg ikke huske, om han gør, men det er vicepræsidenten. Men Spitfire, det er altså den her bikerklub. Spitfire sad sammen under præsendingen i lejren med en snapsebrænder fra julefesten hængende i kroppen. Uffe så rundt på fyrene i læderjakker og koppertvest med hjemmerullet smøger, mundvin og en bajer i hånden. De var ikke venner, slet ikke kammerater. Kammerater, det var noget kommunisterne var. De var brødre. De bar det samme mærke. De havde alle sammen fået romerkransen Spitfires logo brændt ind i huden på deres overarm af Pauli, da de blev optaget i klubben. Uffe rejste fra sin stol og gik ind i teltet og smed sig på sin sovepose. Han ville tage sig en lur. Teltdugen slog ind mod ham som vægge i hans celle, dengang han sad inde. En mindre dom for hashsalg og boede 4 måneder på 5 kvadratmeter. Han brugte dagene i fængsel på at sidde på sin briks og ryge, mens hans liv passerede forbi på hans nethinde som et diashow. Når han tænkte på det nu i teltet på Forever to Wheel-trappen, fyldte en følelse af forladthed ham igen. Han havde ikke set eller talt med sin mor, siden han var 10 år. For et par år siden havde han sendt hende en buket blomster på hendes fødselsdag. Det var en pludselig indskydelse. Han gik forbi en blomsterhandler og så en buket med pink peoner, duftliljer og pyntegrønt. Før han selv rigtig forstod det, var han inde i butikken. Han vidste ikke andet end at Tenna boede i Hørby uden for Holbæk, men ekspedienten ringede til oplysen og fik hendes præcise adresse. Den skulle være god nok, buketten blev sendt, men hun svarede ikke tilbage. Uffe rakte ud efter sin smøg og tændte en. Han havde sendt buketten næsten anonymt. Han sagde til sig selv, at det ikke var sikkert, at Tenna havde tænkt, at buketten var for ham. Han havde stået længe med kortet inde hos blomsterhandleren og set på de 2 blanke sider. Han havde ikke kunne finde ud af, hvad han skulle skrive. Til slut havde han bare skrevet Uffe i kortet. Ikke noget med fra din søn eller fra Uffe din søn. Heller ikke noget til lykke, bare Uffe. Han ville ikke bryde ind i hendes liv, kom gående op ad hendes havegang som en tatovering fra en fortid, hun for længst havde fortrudt. De kort, som Tenna sendte Uffe til jul og fødselsdag, før hun afbrød forbindelsen til ham, gemte Paul for ham, så han ikke fik dem at se. Han opdagede den første dag, han var vel 8 år, hvor han fandt en bunke af kort i en stor dåse i fadeburet. Hvad er det, spurgte Uffe. Paul så op fra avisen. Han så på Uffe, der stod med kortene i favnen. De faldende kort og sølvglimrede, der faldt ned på stuegulvet. Et af kortene spillede lavmældt. I dag er det Oles fødselsdag. En fødselsdagssang sunget af en nedslidt hestdame. Paul havde gemt kortene for ham, fordi der kun stod tillykke med fødselsdagen eller god jul, godt nytår. Sætninger, der var skrevet ind i kortet på forhånd. Det fortalte han Uffe. Han forstod ham godt. Det var ikke Paul, Uffe blev rasende på. Det var Tenna, at hun ikke kunne finde på noget at skrive til ham, sin egen søn. At der ikke var noget, hun ville fortælle ham. Hvor var hun egentlig dum, tænkte Uffe og skårede smøgen i teltet. Barnlig og egoistisk, og han havde alligevel gemt kortene, også efter at Paul var død, taget dem frem og læst dem igen og igen. Paul besøgte ikke Uffe i fængslet, men Spitfire kom for at fejre hans 19-års fødselsdag. De stillede sig op på taget af en fabrikshal, der lå over for fængslet og sang Happy Birthday og fyrede romerlys af. De havde også kanonslag med.
Bagefter lavede de en særpræget dans. De tog hænderne i vejret og råbte hep hey. Han så det hele fra sin celle. De drak bajer og pustede serpentiner. På et tidspunkt kom strisserne og førte dem væk, og Uffe fik konfiskeret sin radio i en måned, fordi han havde kigget ud af vinduet i sin celle. Det var dengang, da han sad inde, han lærte at rulle en joint ud af siderne i en bibel, fordi han hele tiden løb tør for risla. I hans celle lå bibelen fremme. De sider var det bedste alternativ rullepapir. De var sprøde og helt tynde. I de 4 måneder, han ruskede trammer, røg han hele bibelen. Uffe lærte de andre fanger på afdelingen sit trick. Han kom godt ud af det med de fleste. Kun én kunne han ikke døje, gartneren. Han var præcis som kommunisterne, så satans negativ. Han havde forfærdeligt ondt af sig selv, var uendelig vred på panserne af politikerne, samfundet som sådan, og på samme tid så slæsk og fedtet, at Uffe var overbevist om, at han ville hænge fast, hvis han skubbede ham op ad væggen. Han var uskyldig dømt et offer, det eksempel, der skulle statuere, sagde han, men et eller andet måtte han have gjort. Uffe havde i hvert fald aldrig før hørt om en planteskole, der havde en månedlig omsætning på 200.000 kroner i 1973. Uffe vendte sig rundt. Krak sagde det. Han havde glemt sit læggeunderlag og var rædbrækket af at sove i teltet. Det trak sig sammen i hans krop. Det slog ham, at han ikke vidste, om hans mor Tænder var død, om han i bund og grund var forældreløs. Han havde ikke noget behov for at vide, hvem Tænder var gift med nu, hvis hun var gift, om han havde nogle halvsøskende, men han håbede, han ville få besked, når hun døde. Det ville gøre ham ked af det, hvis hendes nye familie bare begravede hende og sendte ham et brev bagefter. Han ville gerne være med til begravelsen. Uffe kunne dårligt trække vejret i det røgfyldte telt. Han lynede det op og rev dugen til siden. Han skulle bare ud nu, og han tumlede ud på græsset. Fængselsbetjenten fulgte Uffe ud på parkeringspladsen, da han blev løsladt. Porten gik op, og Uffe så Poul. Han stod med armene åbne og et bredt smil. Nej, det billede fandtes kun i Uffes fantasi. Poul var der ikke, men Spitfire var dukket op. Det kom ikke bag på Uffe. Han vidste, at han kunne regne med sine brødre. De havde dannet en velkunstkomité i en lang kolonne ned ad gaden. Det må jeg sige, sagde fængselsbetjenten. Det er fornemme forhold. Du synes måske, jeg passer bedre ind i en 2CV, spurgte Uffe, og han tænkte ja. Hvis fængselsbetjenten kom ind i Spitfires klubhus, ville han forvente at finde en flok skraldespande, der sad og klaprede med hver sit låg. Spitfire var vant til at få skudt alle motiver i skoene af panserne og hippierne, og indimellem gav de også borgerdyrene en hjerneknipser, men bortset fra det ragede alt andet end deres motorcykler dem en skid. Ja. Jeg kommer til at tænke på, at nu vil I jo ikke... Det var jo meget mandefællesskab, bare lige for at sige det. Ja, det var det. Og Jørgen vil jo ikke helt anerkende, at han skriver om maskuline fællesskaber. Helt. Men du skriver i hvert fald meget tit med en mandlig hovedperson. Ja. Du har også skrevet noget andet, men du skriver i hvert fald også, at du tager sådan en mands synspunkt. Ja. Hvor jeg kan ikke erindre, at du har... Haft en kvindelig... Nej, det har jeg ikke. Fordi jeg giver mig ikke med fiktion. Nej. Det vil jeg først og fremmest sige. Ikke? Det gør jeg ikke. Og det ville jo være fiktion, hvis jeg skulle skrive fra en kvindes synspunkt. Jeg kan kun skrive fra mit eget synspunkt. Det er rigtigt. På den måde er det en mand, der skriver, og en mands oplevelser og fascinationer, som jeg gør rede for. Så på den måde er det selvfølgelig en mands verden. Det kan ikke være anderledes. Det er jo også, jeg synes jo kun, man skal skrive om det, som man er fascineret af. Det, som man kender til. Det er absolut kriterium for mig, at jeg vil skrive om noget, som jeg kender til, eller prøver at kende til. Prøver at komme til at lære at kende. Det er jo udgangspunktet, sådan set. Og det er jo ikke noget med, at man skal være politisk korrekt, eller lige så meget. Jeg elsker jo kvinder, og jeg har skrevet meget gode, synes jeg, portrætter og beskrivelser af kvinder i mine bøger. Men de er jo oplevet af mig, fordi jeg er en mand, der skriver. Så enkelt er det. Det er den enkleste forklaring, og det er jo også verdens enkleste forklaring, man kan komme med, sådan set. Ikke? Men det vil også... det hænger sammen. Det er vel også en faktor, man ikke rigtig kan komme ud af. Altså, man kan jo ikke komme ud af sit køn. Altså, du må nødvendigvis skrive som en mand, og jeg må nødvendigvis skrive... Jeg har forsøgt jo. Ja, det gør han da. Jeg har forsøgt jo at skrive som... Altså, det er jo en kendt det er jo en kendt øvelse for nogle forfattere, at de prøver at skrive som det andet køn. Det tror jeg findes flere eksempler på, men Rifbjerg er et eksempel. Men nu tænker jeg mere på det der med, at selvom Rifbjerg så skriver om en kvinde, så vil han altid være en mand, der skriver om en kvinde. Og du vil jo også, og jeg vil altid være en kvinde, der skriver om en mand. Eller sådan, men tit så, altså lige Gudfar er faktisk en undtagelse, og så i Buresø-fortællinger, der er det
også en kvindelig fortæller. Det er det faktisk også i min første roman, Texas Rose. Og så Michael, der er det jo en kvinde, der ser på en mand. Det er jo faktisk Becky, altså der er fortælleren i meget store dele af romanen, men den handler om Michael. Altså hun ser på ham, men det er fordi, det er også sådan en kærlighedshistorie mellem en journalist og en soldat, så hun har det der sådan helt forelskede blik på ham, og derfor så fylder han nærmest hele romanen. Ikke? Så har han selv nogle små sekvenser, eller sådan nogle kortprosastykker, hvor man så kommer ind i hans tankegang om at være soldat i krig. Så på den måde er det jo også meget fornærmelig ud fra en kvinde, der ser på en mand, og er optaget af manden. Og det tror jeg måske også bare sådan, er sådan noget helt generelt almindeligt menneskeligt, at man er optaget af det andet køn. Altså man tænker hele tiden, der er jo simpelthen, altså blade og dameblade handler jo heller ikke om andet, end hvordan vi skal forstå det andet køn. Det andet mænd, eller hvordan, altså er det ikke sådan noget. Jeg så også lige, der er sådan en programserie, der hedder Mænd ifølge kvinder, eller er det omvendt, kvinder ifølge mænd, eller sådan et eller andet, ikke? Eller sådan, men altså der er bare en meget stor interesse for det her med at forstå, eller prøve at forstå det andet køn. Ja, eller prøve at nærme sig det andet køn. Selvfølgelig. Her til sidst, der vil jeg godt lige vende nogle aktuelle emner med jer. Noget, der sådan går og optager os alle sammen meget. Og for tiden er alle meget optaget af Trump og Hillary valgkampen. Ja. Og jeg er bare personligt meget, altså både frastødt, men også fascineret af Donald Trump og det, at han kan komme så langt. Ja. Hvad tænker du om, Bjørn? Jamen, jeg er fuldstændig fascineret som du. Altså, det er sådan, at det ødelægger netter, fordi jeg skal se det helst i real time, ikke? Jeg skal se det. Det er jo det største drama. Det er mere end Muhammad Ali mod formanden på det Kinshasa. Det er vildere, det er en større fight. Der er mere på spil. Der er meget på spil. Ja. Der er hele verdens sundhed og velfærd på spil i virkeligheden. Ikke? Det kan godt gøre en forskrækket, synes jeg, direkte, at tænke, at hvordan kan sådan en idiot, rent sagt, nå så langt? Og så begynder man at analysere, så kan man godt forstå det, men det er jo bare mørkt, at han kalder på de kræfter i befolkningen, og det er jo en stor del af befolkningen, som er fascineret af ham, som vil stemme på ham, som vil have ham som præsident. Det er jo næsten ufatteligt, men samtidig er man nødt til at indstille sig på, så stor en andel dumhed er der altså i verden. Det er jo uhyggeligt. Det er jo uhyggeligt at tænke på Amerika, som jeg elsker og har lavet film om, og som kommer tilbage til altid til New York. Det er ufatteligt at tænke, at det samfund kan producere sådan en idiot, sådan en skurk, en præsidentkandidat. Det er jo ufatteligt, at han overhovedet er nået så langt. Det synes jeg virkelig. Men det fascinerer mig samtidig. Man kan ikke sige, at det interesserer vi os ikke for det er for dumt. Sådan er det slet ikke. Det er jo vanvittigt spændende at se, hvad fanden han nu finder på. Jeg er stadigvæk bange for, at han finder på noget. Han har et kort op i ærmet, altså til allersidste runde. Jeg mener ikke, det er sikret. Det mener jeg ikke, selvom tallene siger, at hun løber foran. Men det har jo hele tiden været på marginalerne. Ja, det har de. Og det tror jeg sådan set stadigvæk, den spænding eksisterer, desværre. Men kan man sige, fordi du siger det her med, at det er utroligt, at der er så stor en andel af ubegavede mennesker, som stemmer på ham, men er det også et udtryk for, at vi som befolkninger bliver dummere, og er det nogen til dels de intellektuelle, der måske har svigtet? Ja, det må det da være. At det må være ikke. Og det må være nogen, der ikke har forklaret det godt nok. Sådan set, hvordan det er. Ja, men, det kan man sige. Ja, det er ikke forklaret, hvad verden går ud på, eller livet går ud på. Men det kan man jo ikke sige. Det vil også være latterligt, hvis man tror, at intellektuelle kan redde verden på den måde ved at forklare den bedre. Det synes jeg. Jeg synes, man må tage det, som det er. Men det er jo ligesom at gå ud i junglen, altså. Der er nogle dyr, der er farlige, og det kan man jo ikke bare sige, at de skal lige nu væk, altså blive væk. Tiger og blive væk. Det kan man jo ikke sige. De er der jo. Og sådan er det også med det samfund der. Altså de kræfter findes jo. Og det må man, altså det er jo interessant på den måde, fordi man kommer til at gentænke, hvad det egentlig går ud på at være i et samfund. Altså, og det er jo noget, der afspejler sig andre steder også, kan man sige. Ja, det skal jeg til at sige, fordi jeg synes, det er vigtigt at tænke på, at Trump er selvfølgelig en ting, men nationalismen, som han jo også repræsenterer i høj grad, og populismen, den blomstrer jo. Altså, alle steder, også alle i dette land. Især også i vores eget land, hvor Dansk Folkeparti var vores anden største parti. Ja, måske. Nej. Og så har jeg rejst meget i Østeuropa her de sidste års tid på grund af noget arbejde, der blomstrer nationalismen simpelthen også, ikke? Altså, det gør jo virkelig, virkelig mange lande, og især også i Europa lige nu. Så det er jo sådan
mere end en tendens, så er det jo nærmest noget, altså et skred, der sådan ligesom er ved at ske, ikke kun i USA. Og så er det klart, at der er en land som Trump, der fylder helt vildt meget, og USA er storebror, eller sådan, ikke? Eller sådan ligesom det vigtige centrum, eller sådan, men hvis man rejser rundt i Europa, altså så oplever man også nationalismen, altså at den virkelig har virkelig gode kår. Men selve matchen der med Trump og Hillary Clinton, det er klart, den er mere spektakulær end noget, der foregår i Europa, fordi det er jo som et teaterforestilling, altså en virkelig teaterforestilling, det handler om livet, vores fremtid og alt muligt, men det er jo noget, der sker, og det er jo grotesk, det han siger, og og hun er jo heller ikke for god, men altså, jeg mener, hun er jo langt at foretrække i den. Det er jo sådan, det er. Hun er langt at foretrække. Så det lærer man jo også. Man lærer jo også tålsomhed, kan man sige. Man lærer pludselig, okay, eller Clinton kan jeg ikke lide, men vi er nødt til at tro på hende og håbe på, at hun vinder. Fordi ellers er fandenløs. Men det er jo også det, at vi har jo selv skabt en mand som Trump også, ikke? Altså han er jo sensationens mand. Altså han stiller sig op, og så siger han noget sensationelt. Så vi alle sammen kan sidde og tænke, sagde han det? Eller sådan. Det er jo meget sådan, som medierne bygger hele deres journalistik op på os. Også her i Danmark i de meget små ting, ikke? Altså det er jo på sensationerne. Hvad sker der sensationelt i det og det og det? Der er jo ikke nogen, der snakker om værdipolitik eller store... altså sådan, der er jo ikke nogen, der sådan snakker om politik ellers. Altså det handler jo meget om de her forskellige former for sensationer. Jo, det er rigtigt udgangspunkt. Men man må sige, at jeg læser virkelig meget journalistik, og også amerikanske, altså man kan sige, at de såkaldte ansvarlige aviser, de har jo vidst, at der er galt meget længe. Ja, jamen helt sikkert. Men jeg tænker, og skrevet bedre om det end nogle danske. Jeg synes, der er mere tendens til, at danske blade, som stadigvæk synes, at det er spændende at komme med det spøgelse der, til, at det kan stadigvæk gå den vej. Det har de for længe siden overstået på de vigtige aviser i Amerika, New York Times og Washington Post, vel også Los Angeles Times, tror jeg. De har overstået det for længe siden og blevet klar over, hvor stor en fare der er. Og sådan ligesom slået bremserne i, så vi kan ikke overhovedet tage det her let. Og selv politikken er jo stadigvæk sådan, ja, det er spændende med ham Trump. Vi mener ikke, han har så stor sammen, men alligevel, der sker det og det. Det er jo en alt for farlig holdning, synes jeg. Hvorfor er det en farlig holdning? Det er jo dumt. Altså, det er jo vigtigt at mane, hvad skal man sige, spøgelser ned i hans kasse. Det synes jeg. Jeg synes, det er for farligt at være lidt sindig med det, når der er så meget på spil, som der er. Det synes jeg virkelig, det er. Og der kan man altså godt lære igen af Amerika selv, som har den rigtige presse til situationen. Og selv synes jeg, så ser det ud som om, at Fox er blevet klar over, at den er for langt ude. Da den sidste debat var jo styret af en Fox-medarbejder. Det havde jeg ikke regnet med at kunne lade sig gøre. Men det klarede han faktisk godt, ikke? Det klarede det fint. Han var den bedste af alle dem, der har været på det. Det synes jeg er et godt tegn. Men tror I ikke også, at det måske har noget at gøre med, at man får fat i nogle vælgere, som ikke har tænkt de politiske baner i mange år, og det er jo også derfor, at man er nervøs for, hvad slutresultatet bliver, fordi det er svært at forudsige. Og det er ikke dem, der læser New York Times? Nej, det er slet ikke. Det er tværtimod, det er du helt ret i, og det er det, der også gør det stadigvæk farligt, fordi det er også meget farligt, at han siger, at han ikke vil anerkende resultatet, hvis det går ham imod. Det er jo farligt. Det er jo umuligt. Altså, men han mener det virkelig. Det vil sige, at der ligger jo også en risiko for altså en slags virkelig blodigt oprør, det tror jeg. Altså, det er jo det værste, altså, kan det ske endnu i dag, i 2016, i Amerika, et veloplyst land? Ja, det er jeg bange for, at det kan. Altså, det ikke er ude af mulighederne. Altså, det er jo det, han lægger op til. Det er jo det uhyggelige ved det. Han siger jo, at han ikke vil anerkende, det er svindel. Det er svindel, hvis han ikke vinder. Ja, og hvis han får bildt sine folk, og som er jo meget velbevæbnede i øvrigt, ikke? Hvis han får bildt dem lidt skrøjne af, så er det jo farligt. Men det er helt sikkert, at det, i forhold til det, som du sagde, at han taler jo til en meget stor gruppe af mennesker, altså også uden for USA, som ikke er blevet hørt i mange år, måske aldrig, eller sådan ikke, altså sådan en... Jo, som føler sig oversigt, ikke? Og det er jo noget af det farligste faktisk, og det ved man jo på alle mulige planer, det er jo, når folk ikke bliver set, og folk ikke bliver hørt. Altså hvis man ligesom føler sig ignoreret både af samfundet, eller sådan, det er jo noget af det allerfarligste. Og dem taler han direkte ind til. Det er jo også det der hans slogan, ikke? Hvordan er det der, jeg siger det, og du tænker det, eller sådan. Jo, det gør han. Altså det tror jeg er hans valgsprog, eller sådan noget, det der med sådan, at han siger det, som alle sidder, måske eller ikke alle, men en meget stor gruppe af mennesker sidder og tænker. Og det er nogle meget, som du også sagde, det der med mørket, det er meget mørkt, nogle meget mørke tanker, ikke? Som han sådan egentlig repræsenterer. Ja.
Jeg tror ikke, at nej, jeg tror heller ikke, man er... Men jeg er lige stadigvæk nervøs, det må jeg indrømme. Du er stadig... Jeg er ikke rigtig nervøs. Men måske skulle jeg være det. Ja, det skal du ikke høre meget på mig. Det er usundt at være meget nervøs. Ja. Så nu har vi lige 2 minutter tilbage, og der har jeg vil gerne lige høre jer til sidst her, især Jørgen, men også Dy, omkring det her med, vi sidder jo nu omgivet af Halloween herinde i Tivoli. Der er jo fyldt med græskar og skeletter og... Skal jeg lige lov for. Hvad synes du om det? Så jeg helvede til ud det. Jeg var lidt der i Godmorgen Danmark, ikke? Men så bliver der kom ind. Det var fantastisk grimt, som haverne kom til at se ud. Det er alt muligt oven i hinanden. Nogle små hytter og masser af græskar. Jeg synes overhovedet ikke, det er kønt. Det synes jeg ikke, det er. Jeg kan jo godt lide Tivoli, som den er. Jeg synes ikke, det behøver at blive overdøbet med dårlig smag. Men har du det samme til jul? Eller er det fordi det er Halloween? Julen er jeg jo i her i sin. Altså, du har ikke set det? Du har ikke set det klippe i nisser? Det er godt. Hvad synes du om Halloween? Jamen ja, altså jeg må indrømme, jeg har intet forhold til Halloween. Altså, jeg har ikke prøvet at udhule græskar og de der ting. Altså, jeg har ligesom sådan... Nu sagde du til mig, min datter, jeg har en datter på 2, hun er sådan også for lille til at være gået med på den der bølge, så jeg har sådan det er ligesom noget, der kører forbi mig herude, og så lever jeg her, eller så det er noget, jeg overhovedet ikke tager stilling til. Og så lægger jeg mærke til de der græskar, som folk udhuler, og tænker, ja, det kan man også gøre, men det er ikke noget, som jeg har tænkt mig at gå ind i, og prøve at finde ud af, hvordan man gør, eller... Jeg kan så sige for mit udkommelse. Jeg havde faktisk sammenholdt med Jørgen. Jeg synes, det var noget værre amerikansk pis at begynde på. Men mine børn, som jo så er blevet større, for dem er det fuldstændig magisk. De synes, det er vidunderligt. Og de får lov til at gå rundt der om natten og ringe på hos folk og se deres slik. Og græskar med lys i, og uhyre og monstre. Og for dem er det slår alt andet. Det kan jeg godt forstå. Ja, og derfor har jeg lidt ændret holdning til det. Jeg kan sagtens forstå det, men i virkeligheden så kan det være, at man måske bare skal indse, at det er en meget god. Det er faktisk en meget sjov tradition. Men hvad er det tradition på ud på? Hvad er det? Altså nu skal det heller ikke for, altså intellektuelle, sagde vi, at det er venstreorienteret intellektuelle. Men hvad er tankerne bag? Hvad skal vi bruge det til? Skal vi bruge det til noget andet, der går under mange? Jeg synes jo, det er Agnes, min ældste, som sidder der. Hun kan jo godt lide Halloween. Jeg synes jo, at det lærer børn fra en lille alder, at noget er uhyggeligt. Omhavnet er dyrkende. Så bliver det pludselig ikke uhyggeligt længere. Altså, det er jo en god... Men det er uhyggeligt, har ikke noget imod. Jeg elsker horrorfilm og sådan noget. Og, det er jo ikke rigtig horror med de der græskar. Nej, vel? Det er jo ikke horror. Så Carpenter har lavet film med Halloween, ikke? Jo. Den må jo være virkelig uhyggelig, så tror jeg. Hvad siger du? Det er jo, at vi skal hædre de døde, hvor græskar kommer ind, det ved jeg. Men det er jo en gammel tradition. Men det er stadigvæk, de mange dage i Danmark. Ja, så det var også det. Det var det, vi snakkede om. Men det er jo alle helgen. Og det, Er det det? Så godkender jeg det fuldstændig. Nej, men Jørgen og jeg, vi snakker om til dem begge to godt lide det der med at mindes de døde. Fordi det ved jeg godt, det er det helgen. Det er jo fra Haiti enormt godt. Det er meget kraftigt i Sydamerika. De døde stadig. Ja, de døde stadig. De der græsser kommer ind. Nej, det var der bare mange af dem over på den her årstid. Så vi skal til